Aftenkop er motionsfloorball. Vi spiller 3 mod 3. Et hold består af 4 til 6 mennesker, så der er mulighed for at skifte ud løbende. Det betyder, at tempoet det er højt. Det er rigtig sjovt. Det er medrivende. Der bliver virkelig gået til vaflerne her. Så rent kondimæssigt, så giver det rigtig meget. Vi spiller på 2 niveauer. Det vil sige, at der er begyndere, og så er der øvede. Så er der noget for enhver smag. Vi er med i Aftenkop her, fordi det er fedt arrangement. Masser af fede mennesker. Gode kampe, god TT, hygge. Og møde nogle andre hold, når vi spiller med andre, end vi normalt spiller mod. Det jeg forbinder med den her turnering, det er nogle intense kampe. Er det et målepunkt? Og nogle hyggelige kampe. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at spille 12 minutter, 3 minutters pause, og så er der en ny kamp. På den måde kan vi få rigtig, rigtig mange kampe ind på halvtiden her. Nogle gange har vi 4 baner, nogle gange har vi helt op til 6 baner. Det er rigtig sjovt. Jeg synes, du skulle tage dig med.